Velkommen til et af Frederiksbergs absolut fedeste huse. Vi er på Stikkers Allé nummer 19 på hele 314 etagemeter. Der er nyt tag, der er nye fuger. Huset står i super stand, og det er ekstremt velholdt og ekstremt lækkert. Og når ja, så er der noget rigtig fedt om i baghaven. Haven er ekstremt gennemtænkt med små hyggekroge. Der er forskellige bede, der blomstrer hele året. Det er ekstremt nemt at holde. Der er en fantastisk terrasse bygget. Der er faktisk endnu flere, hvor du kan følge solen hele dagen. Og når ja, så er der en fantastisk lækker saltvandspool.